All right. Yes. Vi fik lavet den her to-do-liste i går, hvor vi lærte at bruge local storage til at gemme informationer. Og jeg har lagt, hvis man ikke lige var der i går, så har jeg lagt op på Teams. De filer, vi lavede. Jeg har lavet en ny kanal, der hedder App-udvikling. Og der har jeg lagt den der to-do dag 1 zip-mappe op. Så kan man lige downloade og lægge ned i sin, eller og åbne i sin editor. Hvis man ikke var her i går. Og jeg har også optaget det på video, og det ligger på en playlist på YouTube her. Så man kan gå tilbage og se det også. Og så har jeg lagt en frygtelig masse rod herned. Og det er noget, vi skal bruge for at lave det op til en app. Så det kan blive installeret på telefoner og tablets og alt muligt andet. Og køre som en app. Og der bruger vi et framework, som hedder Workbox fra Google. Og det virker sådan rimelig stabilt. Jeg bruger en lidt ældre version af Workbox, som plejer at virke. Men det kan også godt være, at jeg får lavet et epic fail, fordi der kan godt være sket noget siden sidst, jeg lavede det. Det var et halvt års tid siden. Men vi ser, om ikke det virker, som det skal. Det vigtigste i dag, eller at vi lige får kigget på her i den her post, det er de forskellige links, der er hernede. Fordi for at lave en app, så er der en hel del ting, der skal være til stede. Vi skal have nogle forskellige ikoner i forskellige størrelser. Vi skal have noget, der hedder et manifest. Og så skal vi have den her service worker fra Google, for det virker. Så der er mange ting, der skal være i orden, og mange ting, der kan gå galt, kan man sige undervejs. Et af de værktøjer, der kan hjælpe os, det er, hvis jeg lige åbner den i... Det er vigtigt, at man kører den som server, ellers så kan man aldrig få den til at blive en app. Så man skal altså køre den med den der Open with Live server, så der ikke står fil heroppe, og så filnavnet, men der står en decideret IRCP-adresse heroppe. Ikke? Og så er der et værktøj i inspektoren, som hedder... Der er en, der hedder Lighthouse. Og det er sådan et analyseværktøj. Og den kan vise om, den kan køre sådan en rapport på vores side, om den kan konverteres til at være en, en app. Så lad os prøve at analyse. Og se, hvad den egentlig siger. Okay. Den siger her, performance 86% og accessibility 100%, best practices 100%, SEO 91%. Men PVA er ikke tjekket. Ja, hvad skal alt det betyde? Performance, det er jo selvfølgelig noget med, hvor effektivt loader vores side. Og det man kunne gøre for at optimere det, det var sådan noget med, at man kunne komprimere vores CSS-filer og den slags ting.
Accessibility, det er, hvor nemt er det at betjene siden. Og best practices, det er, hvordan er vores, blandt andet vores HTML struktureret, er det semantisk og så videre. SEO, det er, hvor godt beskriver vores elementer. Er der en H1'er på siden? Er der, hvad hedder det, sådan beskriver elementerne det, der egentlig er i dem? Bruger vi de rigtige elementer til, som de skal? Fordi det, altså, man kunne godt forbedre SEO'en lidt, måske ved at have måske noget mere tekst og sådan noget på siden, der beskrev lidt mere om den. Men det bekymrer vi os ikke så meget om lige nu. Det vi er interesseret i, det er den der Progressive Web App. Og jeg ved ikke, om der står nogle detaljer om det lidt længere nede her. Det må der næsten gøre. Der står her, at det kan ikke installeres. Der er ikke noget web app manifest eller nogle service worker. Så hvis vi lige går over på Teams og så kigger på de links, jeg lagde ned i bunden her, så er der noget, der hedder App Manifest. App Manifest Generator. Så hvis I klikker på det link, så kommer vi ind på sådan en side her, som hvad hedder det, kan generere sådan et web app manifest for os. Vi kan se her, der står noget, der hedder en fil, der hedder JSON eller JSON. Og JSON, det er bare et, hvad hedder det, det er et noteringsformat, hvor man kan skrive data op, som meget nemt kan bruges af JavaScript, fordi det er næsten identisk med den måde, man laver objekter på i JavaScript. Den eneste forskel, det er, at property-navnene, de står i quotes. Det gør de ikke, hvis det var ren JavaScript. Men altså det her JSON-format, vi behøver ikke at vide så meget om det, men bare tænk på, at det er sådan et filformat, som man kan notere ting op i, ligesom i XML og andre ting, hvis I har hørt om det. Det bliver genereret efterhånden, som vi udfylder den her manifest generator. Og så kan vi se, at der bliver også genereret nogle links her. Der står noget her om nogle... Den genererer ikke vores ikoner. Det skal vi have lavet et andet sted. Men der har jeg også lagt et link til. Så vi skal finde på et navn til vores app først og fremmest. Og jeg kalder den bare Todo eller To Do. Og så skal vi have en. Så kan I se her, så det der manifest er blevet opdateret. Så skal vi have en fil her, der hedder, eller en beskrivelse af vores app. Og der kan vi for eksempel skrive, det er nok meget godt, det er på engelsk, tænker jeg. Jeg ved det ikke. An application to generate tasks, eller sådan noget. Så står der noget more her nede. Hvad søren er det for noget? Nå ja. Der er et short name. Der skriver jeg også bare to do. Det kan være, det skal være... Ja, det ved jeg sgu ikke, om det skal være med småt. Jeg prøver med stort også. Nå okay, det er det, der står på homescreenen. Altså hvis man har tekst nedenunder sine ikoner på skærmen. Start-URL'en. Godt spørgsmål. Det kan være, at jeg lige skal se, hvad jeg gjorde sidst. Mm.
er ikke nogen JSON-fil der. Hvorfor er der ikke det? Nå, det kan jeg ikke huske. Det må vi, jeg tror, at det start-URL'en, det var meget af serveren, der ligesom skal være, fordi det bliver jo downloadet og cached til telefonen. Så det var ligesom, hvor meget af det, det skal omfatte. Og ja, hvis vi bare sætter det til den der, så burde den jo sådan set bare tage rødmappen. Lad os se, om ikke det virker. Så vi lader den være. Scope lader vi også være. Language, DADK. Det er meget fint. Theme color. Ja, godt spørgsmål. Det er sådan noget med med baggrundsskærm og sådan noget. Jeg tror bare, vi laver en lysegrå eller sådan noget. Så hvis vi nu siger AA 6 A'er. Og et hashtag foran. Og så kan vi vælge her, hvad for noget den skal gøre. Skal det være en standalone? Skal det være en fullscreen? Og jeg vil gerne have, at det skal være en standalone, sådan så man ikke behøver, den skal ikke åbne browseren og så videre på telefonen. Den skal bare køre som en app i sig selv. Så den lader vi også være. Og så herinde, der kan vi generere links til vores ikoner. Yes. Og dem skal vi lige have lavet. Så vi skal have lavet et eller andet ikon til vores til vores, hvad hedder det, applikation. Og som vi kan se, så er der et andet link i på Teams, der hedder faveicongenerator.org. Så I må gerne lade den fane stå åben, vi har på manifesten, og så skal vi lige have lavet de der ikoner først, så lad os gå ind på den der faveicongenerator.org. Så vi skal bruge et ikon som udgangspunkt, som den skal generere filer ud fra. Så hvordan hulen gør vi det? Finder vi ikke bare et eller andet på Google? Hvis jeg nu søger på to-do list eller sådan noget. Og så billeder. Og så vil jeg gerne finde noget, der er sådan lidt kvadratisk i det. Den er godt nok lidt lille, måske. Ja, det vigtige det er bare, at vi får en, der er ret stor, tror jeg. Men det kan man måske også gøre her i Google et eller andet med. Ja, tro du bare på det. Så
Ja. Den her er vist rimelig stor. Gem billedet. Hvor skal jeg gemme det? Skrivebordet. Når det er en WebP, det ved jeg ikke engang, den kan. Kan man gemme den som PNG? Ved link, eller hvis du kopierer, kopierer linket fra billedet, så har jeg sættet over en ny plan, så burde du godt kunne bruge som PNG. Gør det nogen forskel? Gem billedet som. Den ser stadigvæk. Du ser stadigvæk WebP. Hej Emma. Hvis du tager copy image, og så højre klik der, kopierer billedet, og så laver en ny fan derovre, og vi krydser derovre, og så prøver at sætte kontrol ind. Så får jeg da bare den samme. Hvilket min i hvert fald? Det kan jeg ikke. Nå. Det kan også godt være, at man kan uploade WebP. Det prøver jeg. Gem billedet som, jeg kalder den bare icon eller sådan noget. Vælg fil. Icon. Og så står der hernede, generate icons for web, Android, Microsoft og iOS. Det må være den. Og jeg vil gerne resize det til at være square. Så jeg unchecker den der, maintain image dimensions. Og jeg vil gerne have et fave icon også. Fave icon, det her lille bitte heroppe. Hvad skal jeg ellers gøre hernede? Nå, det er hvis man, når der er et icon gallery i forvejen. Så i virkeligheden er man måske bedre tjent med at få den til at generere et billede for mig, frem for det der. Nå, nu prøver jeg bare. Create. Fave icon. The image you uploaded wasn't the correct format. Jeg tænkte det skulle nok. Nå, men så prøver vi da bare den her. Hvis jeg nu søger på list, eller sådan et eller andet, og siger mine farver, der vil jeg gerne have en i noget. Sådan der. Så får jeg en masse ikoner her. Det er meget bedre. Jeg vælger en af dem. Det er ikke så vigtigt. Hvad sker der så? Jeg søgte på list, L-I-S-T. Men hvordan hulen? Hvad gør jeg så? Det prøvede jeg. Nå, der er sådan nogle, vældig, der er sådan nogle kodetegn og sådan nogle download-tegn. Hvad med den der? Hvis jeg nu trykker download, så får jeg noget, der hedder, så får jeg bare fave-iconet, eller hvad? Ja. Jeg vil gerne have en hel, alle de der Apple og alt det der. Edit. Det var da irriterende. Vi gider ikke at åbne Photoshop og sådan noget. Den laver kun fave icons, den der, eller hvad? Jeg prøver lige at gå helt tilbage til start. Sorry.
Ellers måske kan du bruge den her, den virker for mig. Okay, Christoffer har fundet noget. Hvis den går på B til dig. Den er ikke kendt for. Kan du ikke dele den på, så andre kan se den også inde på den der app? Ja. Ja. Overførsel. Jeg prøver at uploade den nu. Vælg fil. Overførsler. Microsoft Teams image. Åben. Maintain. Sådan der. Godt. Hvis man kommer hertil, så er det rigtig godt. Så må der være et eller andet sted, man kan downloade alle billederne. Eller hvad? Eller genererer den kun links til dem, eller hvad? Nej, download the generated fav icon and extract consents to the root directory of your site. Så nu prøver jeg at downloade det. Jeg synes bare, det ser uhyggeligt ud, at der kun står fav-icon. Lad os lige se, hvad der er i den map. Nej, nej, der er alle de her. Hulens masse ikoner. Og det er vigtigt, at vi ikke lukker siden her, fordi der er formodentlig noget, nogle ting, der er noget, vi skal bruge i vores HTML her. Og jeg tror, oven i købet, der er også et manifest inde i, eller en manifestfil inde i vores downloads. Der er en manifest JSON der. Og inde i den her manifest JSON, den skal vi lige have lavet om til den manifest JSON, som vi har genereret herinde. Så der skal vi i virkeligheden bare have pastet det her ind. Men er det lykkedes jer alle sammen at få genereret sådan en zipmappe med ikoner? Super. Så skal vi nok starte med at udpakke den. Eller hvis vi nu tager alles, hvis jeg tror, det er en god idé at lægge vores ikoner i en mappe for sig inde på appen, så der ikke ligger 1000 filer i rodmap. Så hvis vi nu markerer alle filerne inde i zipmappen, inklusive manifestet. Ja, de er ligeglade. Jeg vil ikke åbne dem, jeg bare kopiere. Kopier. Og inde i vores app, der laver vi en ny mappe, der hedder icons eller sådan noget. Kan man paste den der? Det kan man ikke. Man skal trække dem ind i. Det kan man heller ikke. Den skal udpakkes først. Eller også skal man åbne mappen her i Windows. Sådan der. Og så tage dem derover. Hvor bliver min download til? Sådan der.
Så nu har jeg en mappe, der hedder icons. Og det får jeg også lige lov til at et øjeblik lige at sidde og rode med. Hvor der ligger en hulens masse forskellige icons. Min manifest.json, den vil jeg gerne flytte ud i rodmappen. Så kan jeg ikke bare flytte den herud. Sådan der. Are you sure you want to move manifest.json? Yes. Så den ligger herinde. Og der er faktisk reference til nogle af billederne. Det er lidt bøvlet, fordi nogle af de ikoner, der skal bruges i sådan en app, de skal stå i det der JSON-format, og nogle skal stå i sådan HTML, altså det meta-tags. Men den her app, den skal lige opdateres med det, vi har lavet inde på Manifest Generator. Og så skal vi også have ændret stien her til at den skal linkes til den skal ind i vores mappe icons, og så så der skal faktisk skal der stå icons alle de steder her, hvor der er en skråstreg. Spørgsmålet er, jo, det tror jeg godt nok. Spørgsmålet er, om ikke vi kan lave en search and replace på det. Så hvis vi nu siger sådan backslash der. Hvis vi markerer sådan et. Og så trykker, er det Ctrl F. Nede. Så får I sådan et backslash stående op i søgefeltet her. Altså markerer sådan et backslash, tryk Ctrl F, så åbner jeg den her lille pil, toggle replace, og så siger vi, at vi vil gerne replace det med ordet icons, og vi vil gerne replace all, eller vil vi det? Hvorfor står der det, der er det noget udkommentering? Jo, men vi vil ikke hvorfor er der backslash der? Er det for at udkommentere et eller andet? Et eller andet med JSON-notering. Det, altså den her skal jo ikke udskiftes, så det er ikke alle vores backslashes. Så det er måske i virkeligheden hurtigere at gøre sådan her. Hold alt inden og gør sådan. Ah, sådan der. Alt inden. Om så markerer alle de her, hvor der stiger. Når man holder alt inden, så kan man nemlig skrive det bare én gang. Så retter den det alle de steder, jeg markerer. Så search and replace duer ikke rigtigt på grund af den der skråstreg. Eller den der, det der backslash. Okay, nu går vi over og kigger på, eller når vi har rettet det, så jeg stiger den matcher icons. Så går vi lige over, og lad os bare gøre resten af manifestet færdigt. Men okay. Ja, alle de steder, hvor der stod, det er fordi, vi skal ind i mappen her. Så der skal stå icons-android icon. Så vi kommer, så den linker ind i billedmappen, ikke?
eller i icons-mappen. Nej, jeg gjorde det, at jeg markerede, altså hvis man markerer noget nu med, jeg kan lige undo, sådan der. Jeg markerede sådan en der, og så holdt jeg alt ind og markerede sådan en der, og sådan en der. Når jeg holder alt inden, så markerer jeg flere steder samtidig. Og så alle de steder, hvor der er den der sti til billeder, den er nu markeret, og så kan jeg skrive, og nu mistede jeg den igen. Nej, så kan jeg ændre det til icons. Hvis vi kigger på resten af, altså går ind på den der web app manifest ting, resten af det vi fik genereret, så kan I se, at der er en hel masse properties her, som vi skal have ind i vores JSON-file også. Og noget af det står der allerede. Så hver, eller noget, der står kun name. Så hvis vi nu tager name, eller hvis vi nu markerer alt det her, hedder det. Alle de her ting, der står herinde. Ikke de der brackets, men bare alt det her. Og så siger jeg Ctrl-C for at kopiere. Og så paster det ind heroppe. Så får vi en lille fejl hernede. Og det er fordi, vi mangler komma efter standalone. Ligesom hver eneste ting i vores JSON, den bliver ligesom adskilt med et komma. Ligesom et array. Eller et objekt. Der kan se, der er brugt et enkelt space der. Jeg kan vide, om man kan formatere den. Format document, sådan der. Hvis man højreklikker og siger format document, så bliver det lidt pænere at se på. Så der har vi oplysninger om, hvordan den her app den skal opføre sig. Men der skal også være nogle metatags inde i HTML-dokumentet. Men jeg tror, vores JSON-manifest er færdigt nu. Så nu kan jeg trykke Ctrl-S for at gemme det. Og så kan jeg lige gå ind og tilbage til den der icon generator. Og så kan vi se, at der er en hel masse, hvad hedder det, ting, der skal ind i vores HTML-head. Så der kopierer vi bare det hele. Jeg manglede lige tag der. Copy. Og så sætter vi det ind i vores HTML head. Så hvis vi nu spørgsmålet er, hvor vi skal sætte det ind. Jeg tror vi skal sætte det ind før vores script i hvert fald. Lad os sætte det efter stylesheetet. Ctrl V. Sådan der. Og igen, på det jeg har copy-pastet, så får jeg lidt rod i min formatering her, så jeg kan højreklikke og sige format document. Alt derinde. Men der er noget, der skal ændres lidt. Fordi vi kan se, at de der filer, de ligger jo inde i vores icons. Så der skal vi igen have alt klikket her. Så alle vores icons, de... Åh, det var ikke... Det var sammen ikke de der. Undskyld, det er herovre i hreffen. I hreffen, der skal stå icons foran, ikke? Så hvis jeg trykker... Holder alt inde... Ah.
Så kan man lave sådan en multiline editing på den også. Nu tager jeg bare en lidt af gangen. Skriver icons, skråstreg. Ja, skråstregen er der allerede. Icons. Så kan vi se, at den der manifest.json, den ligger lige ved siden af indexfilen, så vi behøver ikke en skråstreg foran. Det kan bare ligge her. Eller der kan bare stå manifest.json. Så er der noget MS-icon hernede. Det ligger formodentlig inde i icons-mappen. Og så er jeg lige ved at tro, at vi er good to go, hvis vi gemmer nu. Ctrl S. Så har vi alle vores ikoner og vores manifest-fil. Og det kan vi lige tjekke inde i den der audit, om den nu er gladere for os. Inde på vores to-do-app her, hvis vi kører vores audit igen. Lighthouse. Hvordan gør man det igen? Man trykker lidt den her lille ikon herop, og så kan vi analyze igen. Ja, hvis du går ind under Lighthouse, og så kan du, hvis du allerede har den forrige rapport, så kan du lige trykke på det her parkering forbudt skilt, og så kan du, hvad hedder det, få den genereret igen. Nu røg vi lidt op på performance, sjovt nok, selvom vi ikke har gjort noget for det. Og vi har fået et favorite icon, hvis I kan se. Nu er der kommet sådan et ikon heroppe i fanen. Niels, jeg har hele tiden været op på 100 på ja. Performance, men det er best practice, at komme ned på 200. Ja, altså det kan også svinge lidt, tænker jeg med. Men hvad hedder det, lad os prøve at se, om den siger noget ned under manifest. Okay, den siger, web app manifest or service worker does not meet the requirements. Og det, den brokker sig over, det er nok, at der ikke er en service worker overhovedet. Den kunne godt lige sige, vi har et fint manifest, men det, den fokuserer kun på det negative. Så vi skal have lavet den der service worker også. Og der skal vi bruge nogle af de magiske runer, jeg har pastet ind i ind i Teams. Bum. Hvis I kan se her, så er der noget, hvor der lige skal stå. Man skal lige trykke vis mere måske inde på den her post og udvide for at se det hele her. Der er to ting. Vi skal bruge en service worker fil, og den skal linkes fra vores HTML. Jeg er lidt interesseret i, hvor det skal være. Jeg er ret sikker på, at det skal være i vores head, det her script. Så lad os starte med at kopiere det kode, der står heroppe. Det skal være i vores head HTML. Der linker vi bare til en JavaScript-fil, der hedder serviceworker.js. Men vi linker ikke til den med at skrive script source, fordi det er faktisk ikke domen, vi skal ind og at den her skal loades ind i. Det skal faktisk loades ind i det, der hedder boomen, browser-objektmodellen, og ikke dokumentet, så derfor skal den registreres i, som sådan en, i vores navigator-objekt. Så lad være at tænke så meget over det andet, end at
I har nogle magiske runer, der virker, hvis I paster dem ind. Så dem kopierer vi. Og så sætter vi dem ind i vores head i HTML-tagget her. Vi skal nok sætte dem ind før vores eget script. Lad os bare sætte dem ind efter alt det der manifest crap, eller ikoner der. Sådan der. Og så kan I se, så skal den der serviceworker.js, den skal selvfølgelig være, har den fil, og den skal ligge ved siden af, efter, hvis vi skal bruge den stil, der står her, så skal den ligge ved siden af indexfilen. Så når jeg paster det her script ind i headtagget, så skal vi have lavet en fil, der hedder serviceworker.js, og for at være sikker på, at vi staver den rigtigt, så kopierer den vidt lige, uden quotes. Copy, går over i vores filhalløj her, trykker på New File, og paster titlen ind her. Så nu har vi en fil, der hedder serviceworker.js, og den skal ligge ved siden af indexfilen. Det skal manifestfilen også. Jeg kan lige lukke det der icons-mappe, så det bliver lidt mere overskueligt her. Og inden i den her serviceworker.js, der henter vi noget fra Googles CDN til at lave Progressive Web Apps. Og den hedder Workbox, og det er kode, det har jeg også pastet ind som nogle magiske runer i vores ind i Teams her. Det har vi her. Ups. Så nu kopierer vi dem, og så sætter vi dem ind i JavaScript-filen her. Ja. Der er et par ting her, der betyder noget. Network first. Det betyder bare, at vores app altid lige skal se, er der netværk her? Fordi så vil jeg gerne opdatere, så vil jeg gerne se, om der er sket noget nyt siden sidst. Men hvis der ikke er netværk, hvis jeg bare står med min telefon, og der ikke er noget netværksdækning, så skal den virke alligevel af dem. Så skal den bare virke med de data, der er download. Og den der, det er bare, hvad for nogle filer skal omfattes af, hvad hedder det, PWA'en, og det skal bare være alle filer. Så jeg siger Ctrl S her for at gemme. Og så er det saftsusende spændende nu, hvad vores Lighthouse report siger nu. Altså vi skal have i index.html'en, der skal vi have scriptet ind her i head section, og så skal vi have i vores serviceworker.js, der skal vi have det andet kode ind her. Ja, vi skulle ikke skrive noget ind i de der parenteser der, uden netværk. Nej, det er bare en bestemt protokol, vi kan bestemme, vi kan også vælge. Det kan vi gå ind og læse om på serviceworker, altså hvad for nogle protokoller man kan gå, man kan også bruge en, så den kun virker, kun skal downloades en gang og aldrig går online, og man kan bruge en, som, så den kun virker, hvis der er online data tilgængelig og sådan. Men det er jo meget fedt det der med at have noget, som der altså også kan virke offline. Så det prøver vi, det gør den her network first strategi. Det der op, det giver os bare en konsol, hvor der står, om det virker eller ej. Og det kan vi da godt lige prøve. Hvis vi går ind i konsollen, så skulle I gerne få den her. I jeres konsol, gør I det? Nej. Måske. Hvis I ikke gør det, så prøv at refresh. One issue. Nu gør jeg heller ikke. Okay. Jeg prøver at gå over og køre en audit igen ind i Lighthouse. Analyze page load.
Nu får jeg et plus derovre ved PVA. Den siger godt nok, at den mangler et PNG-icon på 512 pixels, og den mangler en background color. Det der med background color, det kan vi da i hvert fald fikse, hvis vi går ind i vores manifest. Der. Og så efter theme color, tænker jeg, det er et godt sted. Så skriver vi i quotes, background underscore color. Og så laver vi et sådan, hvad hedder sådan et kolon, og så laver vi i quotes igen en eller anden baggrundsfarve. Og hvis theme coloren var lysegrå, så skal baggrundsfarven sikkert være mørkegrå. Sådan så vi kan opnå kontrast, værdikontrast, som vi har lært i design. Så vi laver en mørkegrå der, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Og jeg får en fejl her, det er fordi, hvorfor? Komma. Sådan, der skal komme bagefter linjen. Så var der bare det der med, at den manglede et, den sagde også, at den mangler et PNG-icon of at least 512 pixels. Spørgsmålet er, om ikke vi kan, og den har heller ikke et maskable icon. Learn about mask manifest maskable. Jeg mener, man kan bare skrive sådan et eller andet med maskable true eller sådan noget, jeg kan lige se. Nå, purpose hedder den. Any og maskable. Ja. Det ville sgu være rart, hvis man kunne få genereret de der ordentligt et eller andet sted. Den vil også, den vil gerne have, den vil gerne have den der purpose, any og maskable på. Skal vi ikke prøve bare at skrive det på den, der hedder 500? Nå, vi har ikke 512. Vi skal lave, vi skal finde inde i vores, hvis I kigger ind i jeres icons, så er der, hvis det er en, der er, nej, der er ikke nogen, der er 512. Så vi skal have på en eller anden måde forstørret det største, vi har til 512. Så vi slipper nok ikke udenom Paint eller Photoshop eller et eller andet. Lad os prøve med Paint i tilfælde af, at man ikke har Photoshop. Og hvis I så finder jeres icons mappe, og så åbner det største ikon, I har. Sådan der. Så skal vi eskalere det op til 512. Hvordan gør man det? Nogle paint eksperter til stede? Hjem. Tilpas størrelsen, er der noget, der hedder? Ja, i pixel her, der skriver vi, det var 512, som Google gerne vil have. Så vi laver lige et billede, der er 512x512. Og det bliver selvfølgelig pixeleret og mega grimt, men vi er ligeglade. Så må vi kunne gemme det som et eller andet.
overskrev den så bare det gamle. Hvad fanden da? Icons. Ja, nu er den sgu overskrevet det der. Det vil jeg ikke have. Så... fil fortryd, kan man ikke fortryde der. Og så gem. Billede, tilpas størrelsen 512 gang 512. OK. Hvorfor? Nå, der. Pixels 512 gang 512. Sådan. Hvordan gemmer jeg det bare uden at overskrive det andet? Fil. Den, der er sådan et ikon her, hvor man, men så skriver, overskriver den bare det gamle. Nå, der. Gem som. Og vi vil gerne have en PNG. Og så siger vi, at vi gerne gemme den, hvor jeg ved ikke, hvorfor den ikke bare er der som default. Vi vil gerne gemme den i to-do, icons. Og hvorfor er der ikke... det er fordi, det er en forkert mappe. DNGF, to-do. Og i icons, og så selvfølgelig i stedet for 310x310, så skal den hedde 512, den skal nok heller ikke hedde MS Icon, det skal bare hedde, hvad pokker skal den hedde, skal den bare hedde, det skal nok bare hedde Icon, tænker jeg. Det er nok lige meget, hvad den hedder i virkeligheden, men for det står jo i manifestfilen. Men jeg kalder den Icon-512x512, og så gemmer jeg den. Eventuelt gennemsigtighed går tabt, hvis du gemmer billedet. Vil det fortsætte? Hvorfor går det tabt? Jeg siger bare ja. Og så tænker jeg, at vi skal ind i manifestfilen og lave et link til den. Så hvis I bare kopierer den sidste, I har inde i manifesten, det sidste icon. Kopier alt det. Der skal selvfølgelig lige et komma først. Og så paster det ind dernede. Og så laver vi navnet om, så det passer til vores nye ikon her. Jeg tror, den her, den havde genereret det automatisk, hvis vi havde brugt et større billede fra starten. Så det er Christoffers skyld. Man skal nok fra starten have taget et billede, der er 1024 eller sådan noget. Nå, det var det faktisk også. Nå, okay. Så er det fordi, at det er blevet skaleret på, på Teams eller sådan noget måske. Ja. Nå. Okay, anyway. Vi har stadigvæk ikke noget purpose maskable. Jeg tror ikke, det gør noget. Så jeg siger, nu saver jeg det her manifest igen, og så kører jeg lige for en sikkerheds skyld audit den igen. Og hvis den eneste, den brokker sig over det, det der marskabel, så tror jeg, vi siger det fint nok. Egentlig tror jeg, at den var OK allerede, fordi den der PVA ligesom siger OK. Og der er ikke nogen splash screen. Så lad os lige se, hvad... det er stadigvæk det der, den kan ikke lide en Learn About Splash Screen. Giv os koden. Så vi skal lave et eller andet... custom Splash Screen.
adding a splash screen. Det vil vi jo gerne have. Der står, altså den kan nok køre uden, men vi vil jo gerne have, at der kommer en splash screen. Men hvordan fanden laver vi den? Det er egentlig irriterende, at den her manifest generator ikke foreslår det. Nå, men så må vi google det. Hvad hedder sådan noget? Web manifest at splash screen. Name, background color, and items are probably icons. Theme, scope, icons. Altså der burde bare være, altså hvis der er et 512x512 icons, så burde det bare virke som. Og der var en bedre manifest generator her. Eller det er måske den samme. Ah, vent lige lidt. Der er noget, der skal ind i. Der er noget, der skal ind i vores head. Et Apple startup image. Nej, det gider vi altså ikke. Nu synes vi, det er nok. Men vores app, den burde være installerbar nu. Og det kan jeg ikke lige huske i Chrome, hvor det er, man ser det. Der er et eller andet sted, hvor man kan. Jo, installer to do. Der er sådan en lille ikon, der er kommet heroppe nu. Det har der ikke været på noget af det, vi har lavet før. Men det er jo kun sjovt i det øjeblik, vi lægger den over på Netlify, fordi så kan vi prøve at installere den på vores telefoner. Så lad os prøve det. Netlify.com. Så det er næsten den nemmeste måde at se, om vi fejler, ikke? Det vil jeg prøve det i praksis. Hvad egentlig er det med e-mail? Add new site. Deploy manually. Drag and drop. Kan vi lide. To do. Man kan måske lave et nyt navn, hvis man vil. Det var ikke der. Site settings. Change site name. To do er der garanteret noget, der hedder i forvejen. To do, Niels. Det, hvis man går ind i site settings, så er der sådan en, der hedder change site name.
Det er bare sådan, man ikke, altså, så man får en URL, man kan huske. Fordi nu skal vi ind og besøge den på vores telefoner. For at se, om vi kan installere den. Og det er også, det er altid spændende med iPhones og alt muligt. Ja, hvad siger Peter? Du har ikke installeret knappen. For siger den okay til PVA på line-up? Du skal ikke være skrevet, så skal jeg nok komme og få det. Ja. Så hvis man går ind i en browser og besøger sin sit site, to do -. Niels. .netlify.app. Sådan der. Så får I sådan en, der står for til startskærm. Forhåbentlig hvis I, altså i hvert fald hvis I på Android, så får I sådan for til startskærm. På Apple, der ved jeg ikke, hvad I får. Installere app. Installere. Og så har jeg sikkert et ikon nu, et eller andet sted. To do blev installeret. Fedt. To do ligger der. Okay. Der er et eller andet, der... Og man skal bare gå ind på hjemmesiden, ikke? Jo. Så skulle du få, så gerne få sådan en anstille af. Nå. Nå, det synes jeg ikke. Hvad er du på? Android eller? Ja, jeg er på Android. Du har Samsung Internet. Okay. Det er det, fordi jeg skal gå ind på. Og så min til bare sådan. Jamen, det er egentlig browseren, ikke? Jo, det er det. Altså, jeg får, når jeg starter appen, så står der ikke en adresse bare heroppe eller noget. Den kører som standalone appen. Men det jeg kan gøre, det er, at jeg kan selvfølgelig lige tage den færdige app, jeg har lavet, og lægge over på. Den er over til hjemme. Det skulle man jo egentlig også. Det har jeg jo glemt. Det er jo ikke rigtigt, det går ind i
været mange gange, hvor jeg sådan har set den her på stedet, og tænker, jeg er træt, og så får jeg ikke svaret på den 3 dage, så går jeg tilbage til hende, og tænker, jeg bliver jo ikke svaret på den, der er gået 3 dage. Ja, præcis. Ja, der skal den jo så lige op og lægge online først. Skal jeg lige smide... Ej, nu holder vi sgu pause, så kan jeg smide mine filer op bagefter på Teams. Jeg skal huske, at jeg skal smide videoen op til sort skærm. Nej, der burde være sådan en føj til start skærm. Sådan så du kan starte den uden browser. Er der nogen der har iPhones? Hvordan virker det også på den? Okay. Og du kan ikke installere den på nogen måde? Det var den der, jeg skulle